Det er fedt. Det lover rigtig godt. Man kan se vand over det hele. Så godmorgen til alle. Godmorgen. Ja, godmorgen. Det er så rart. Første morgenmad, hvor det ikke sådan, jeg skulle tænke over noget. Ja, gratis morgenmad inkluderet i prisen. Ja, vi har begge to utrolig mange tømmermænd. Men Så bliver man jo glad, når man får sådan en fresh toast. Yeah. nu skal vores hjem til at flytte til en anden del af Amsterdam, som ligger sådan ret langt ude fra centrum. Ja. Det var vi ikke lige klar over, men vi hopper af her, så vi stadig kan nå at se centrum fra morgenstunden af. Så er der kaffe. Hej vloggen. Ja, vi har lavet cykler. Det er lækkert. Yes. Så kan vi cykle. Jeps. Og vores båd, den har jo bevæget sig væk. Så nu skal vi cykle over til, når det bliver en god cykeltur på 45 minutter eller et eller andet. Det skulle være et skarn. Så godnat. Og husk båden af. Godmorgen. Vi skal ud og se byen. Vi skal lige starte dagen af med en 45 minutters cykeltur, og så er vi inde i centrum. Ja, det er vi i hvert fald. Vi skal den her vej i dag. I går så tog vi en ret kedelig vej, der lugtede lidt af lort. Og i dag så håber vi, den lugter lidt mindre af lort. Så er der sushi wraps. Ja, bare lige. Skål. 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 Morgenlytters. Godmorgen. Jeg er i gang med at lave toast. Og så sejler vi. Vi er i gang med at flytte. Eller vi skal så faktisk flytte igen. Vi skal flytte 2 gange i dag. Men hjælp os lige med det første flytte. Eller sådan noget. Ja. Jeg er på et coffee shop, og jeg får det her lækre bulldog. Det var bare den første, der er åbnet nogensinde af de her coffee shops i Amsterdam. Så den er også mega hippie-agtig. Det er vildt fedt. Coronavaccine. Godmorgen. Ja, vi har lige spist lidt morgenmad og købt en yoghurt, som endte med at være en drikkeyoghurt i stedet for en rigtig yoghurt. Men vi har fået lidt i maven, og nu skal vi lige finde et sted at sunde os over de værste tømmermænd.
sitting in the morning sun. I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and then I'll watch them roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll